Menneskekroppen den er skabt til at blive brugt. Mød kvinden, der løber et maratonløb om dagen. Og hør, hvorfor hun gør det. 366 maratonløb på 365 dage. Det lyder nok som en menneskelig umulighed i de flestes ører. Men ikke for kvinden, vi skal møde nu, 40-årige Annette Fredskov fra Næstved. Da hun for godt 3 år siden fik stillet en alvorlig diagnose, der besluttede hun, at sygdommen ikke skulle overtage hendes liv. Og så tog hun orlov fra sit arbejde. Hun satte sig det mål, at hun på 1 år skulle løbe et maraton om dagen. Hej, velkommen. Vi er ved at være klar til at løbe. I dag er det løb nummer 220. Vi tager lige startbilledet herude. Det er altså den 220. dag i træk, at Annette Fredskov skal løbe et maraton. Skulle der være problemer med en sur, så er der et backup-ur i depotet. Hver morgen 8:30 begiver hun sig ud på de 42,2 kilometer. Der er altid mindst 2 andre løbere med. Det gør det nemlig til et officielt løb. I dag starter de 4 i alt. Så skal vi op på den anden side. I 2009 fik den nu 40-årige mor til 2 stillet diagnosen sklerose efter et halvt års tid at have døjet med følelsesløshed i venstre side af kroppen og svimmelhedsanfald. Jeg er helt følelsesregistreret igennem. Altså både for det der med, det er ikke mig, og til at være utrolig ked af det og tænke de værste skrækscenarier. Hej. Er du snart igennem? Der mangler 146 nu. Men Annette Fredskov nægtede at betragte sig selv som syg, og selvom hun hidtil kun havde motionsløbet, vil hun nu gennemføre et maraton, og sidenhen ikke bare et, men et helt år med maraton hver dag. For 3 år siden, så jeg tænkte, det kan overhovedet ikke lade sig gøre det der. Men nu tænker jeg, at det er en udfordring, og jeg tænker, at det er helt fantastisk, hvad menneskekroppen kan, når vores sind og vores fysik arbejder sammen. Hendes mand støtter projektet 100% og bruger selv al sin fritid på at få arrangeret de daglige løb. Er du stolt af hende? Meget. Helt sindssygt stolt. Altså så imponeret. Og jeg er så glad for, at vi gjorde det her. Tak. Hvad siger tiden? Den siger 4:49,43. Så det var godt. Og hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt. Det er fedt at komme i mål. Kan du ikke være nervøs for, at du i stedet for at hjælpe dig selv, skader dig selv med alle de her løb? Overhovedet ikke. Nej, jeg bliver ikke engang nervøs, selvom du stiller mig spørgsmålet. Jeg kan slet ikke mærke noget frygt eller angst for, at jeg skulle skade mig selv, fordi jeg tænker, at menneskekroppen den er skabt til at blive brugt. Og så kan man sige, at behøver man bruge den så meget? Jeg tror ikke på, at jeg skader mig